Nu skal vi have juletræet på plads på Nytorv, og det er jo gigaspændende. Er det for højt? Er det for småt? Er det skævt? Der er virkelig gjort mange gode tanker omkring det her træ. Så nu glæder vi os til at se, hvad drengene har fundet på i år. Og hvad er udfordringen? Ja, det er jo, at vi lige får en sav til, så den har en rigtig længde, så den lige præcis når toppen. Hverken for kort eller for høj eller for lav. Jamen lige pt. Står vi og venter på, at juletræet bliver hejst helt ind og rejst op her inde på Nytorv. Og så skal vi have sat lys på det, og den berømte stjerne også. Det her det er jo Danmarks mest fotograferede juletræ, så det er vigtigt, at den står lige i skabet. Og det er jeg sikker på, at de mænd her bag, de skal nok få den til. Det er en lidt vild opgave, og der kommer så lige en anden bil og skal krane det helt ind her også med noget større bil. Så jo, det lærer vi lige nogle andre folk om at gøre. Det er spændende. Om kranen den lægger olie, det kan jo ske, og så har vi da et big problem. Men det går godt indtil videre. Det er jo ikke sket nu med det der olie. Nej, det er det heldigvis ikke. 7.9.13, og vi satser heller ikke på, at det sker i dag.